fint. Det er nemlig godt at skifte horn sådan cirka 50 meter før lysreguleringen for at få noget ny lyd på. Og så skifter det igen, når du kommer over på den anden side. Ja, for man ikke så de næste længere ned, hvor man kommer. Og her tager vi bare stille og roligt. Ja. Se, du kan ikke komme frem derhen alligevel. Så hvis du giver dig lidt tid, så finder du også en løsning, og du sørger for, at de andre kan hjælpe dig med at finde løsningen. Det kunne fx være cykelstien. Ja, jeg tænker at tage den rundt her, for der er... Og lige ud her, så har vi jo... Se, hvordan folk er meget, meget flinke til at holde ind til siden og give dig plads. Det er også det, jeg godt kan lide ved København, faktisk. Og du har givet dem tiden til at give dig plads. Ja. Her tager du cykelstien. Ja. Stille og roligt. Godt, der lige en ældre mand, der kan... Nå. Så kør ned her. Ja, så kommer lige et bump på her. Smukt. Super smukt. Og igen, så giver vi ham god tid til at hjælpe os. Ja. I stedet for at kloppe i røven på ham, ikke? Så bliver han også stresset, og så laver de alt muligt andet. Det skal du passe meget på. Ja, Der er også blinde vinkler og døde vinkler her. det er altid det der, når der er busser, fordi så kan folk biler gemmer sig bagved, og bilister og Ja, præcis. fodgængere. Og tag det roligt. Du kan alligevel ikke komme til det op. Så der er ingen grund til at skynde sig mere deroppe, end at vi kan hjælpe os. Så nu holder vi her. Så nu kører vi stille og roligt her over den modsatte side. Sådan, så har han holdt og givet os plads. Fint. Ej, han er flink, han bakker for os. Kan du se det? Det er sødt af den. Og så har vi fået grønt lys fra den anden side, skal jeg være opmærksom på. Så kører du ned ad en anden sidevej lidt længere fremme, så stopper vi. Du kan lige køre udenom alle dem der. Så kører vi... Og det er vigtigt, når du kører det modsatte, at du virkelig slapper af. Der kan komme en hurtig mand rundt om for grønt lys lidt længere henne, ikke? Jo. Smukt. Så til venstre her. Til venstre. Vi skal lige finde en lille sidevej, hvor vi står. Jeg tror, der kommer en herovre ved efteranvendes.
bare køre forbi ham der.